Heldigvis kan man ikke bare sådan finde en prototype, men det vi jo gerne vil, det er, at vi vil gerne have en spiller, der kan både være med i forsvar og angreb. Det tror jeg er en fælles ting, vi har. At vi vil rigtig gerne udvikle spillere, der kan deltage i begge ender af banen. Man kommer ikke hele vejen med talent alene. Det kan godt være, at man kommer et langt stykke, men før eller siden, så kræver det også en stor portion hårdt arbejde, og det skal man være klar over. Uanset om det er håndbold eller hver anden idrætsgren, så skal du have det mentale med dig, når du skal spille på absolut højeste niveau. Du kan være nok så dygtig spiller til at træne, til at spille træningskampe, men der, hvor du virkelig skal slå igennem og brænde igennem, det er, når det bliver de vigtige kampe, de store kampe. Man kan sige, man kan ikke levere topresultat, hvis ikke man er god, hvis ikke man har gjort sit hjemmearbejde, hvis ikke man har trænet. Men evnen til at kunne levere det på det rigtige tidspunkt, jamen det kræver noget helt specielt. Og det kræver selvfølgelig, at man kender sig selv, ved, hvordan man skal være sådan rent mentalt, hvilket gear man skal være i, hvordan man skal spise, sove og så videre. Holde fokus for, at man kan levere en præstation på det rette tidspunkt. Og så skal man jo kunne evne at gøre det sammen med holdet. Det er noget, man ikke bare skal håbe på, at man gør, men det skal man have øvet sig i gennem mange år for at kunne finde det her frem. Spillet bliver hurtigere og hurtigere, det bliver mere og mere fysisk. Der skal mere og mere til. Forudsætningerne skal være, at man er stor og stærk. Altså alle parametre bliver bragt i spil. Og så er der selvfølgelig det der mentale med at dels være parat op i hovedet, men også det at kunne vurdere, hvornår man skal gøre hvad, altså træffe de rigtige beslutninger.